Talentspejdernes talentprogram, det går ud på, at en ung, som enten er uddannelsesparat eller aktivitetsparat, mødes med en person fra erhvervslivet, som har sagt ja til at være talentspejder. Ja, det er første gang, jeg møder min talentspejder i dag, og jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg synes, det går godt, og man kan komme tættere på hinanden, når man står og laver mad her. Det tager cirka 8-10 måneder for den unge at gennemføre det her forløb på 24 møder. De unge er med på foodcampen, fordi de primært skal lære at lave nogle simple retter helt fra bunden af, så man kan lave det hjemme. Og udover det er det også vigtigt, at de får noget teori om, hvorfor det er vigtigt at spise sund mad. Hvorfor man skal undgå den usunde mad. Jeg er talentspejder for en ung pige, der hedder Sara. Og første gang, jeg mødte Sara, der var vi på foodcamp sammen med nogle andre, som også skulle igennem det her forløb. Og bare det, der gør de her praktiske ting sammen, det gør jo, at når man står der over køkkenbordet, så får man sådan snakket om nogle lidt uformelle ting. Og så også rigtig rart sådan på personlig plan også at kunne snakke om alt muligt andet. Det er ikke lige så formelt, som at gå ind til måske en psykolog. Eller det er ligesom at snakke med en ven. Jeg har fået ud af at mødes med Mette. Det er så er det et rigtig godt forløb, hvor man får arbejdet med blandt andet vaner, både gode og dårlige vaner, og det er lidt en livsstilsændring, eller i hvert fald en hjælp til at få en bedre livsstil. Man kan ikke udvikle sine evner og talenter, hvis man ikke har sådan rimelig styr på sit liv, at man får god og sund kost, at man får nogle gode vaner. Så hele programmet er bygget op, sådan så at de unge virkelig bliver bygget op til at kunne varetage sit liv, et liv, som kan harmonere med uddannelse. Jeg har aldrig før været så tæt på en person, som jeg er i det her tilfælde, hvor vi jo følger hinanden igennem et forløb igennem længere tid, og hvor jeg får indsigt i de udfordringer, der kan være som ung menneske i dag med at komme i gang med en uddannelse eller at komme ind på jobmarkedet. Og så kan jeg bare lige se, hvordan unge mennesker de bliver bevidste omkring deres egne talenter og de styrker, de har, og ser, at de faktisk har et potentiale, og nogle gange et potentiale, som de ikke selv har været opmærksomme på. Det kan jeg rigtig godt lide. Det, jeg har lært hos talentspejderen, det er sådan noget med at blive klogere på mig selv, og hvordan jeg ligesom kan bruge det videre. Det er fantastisk at se den store forandring, der sker ved de her unge mennesker. Og egentlig så er det jo ikke Landsforeningen Talentspejderen, der laver forandringerne, men det er de her frivillige mentorer, som stiller sig til rådighed fra erhvervslivet. Og det er utroligt at se, hvor meget forskel de kan gøre for de her unge mennesker. Jeg kan sagtens anbefale talentspejderen til andre unge. Jeg synes, det er et fantastisk tiltag, og det er jo gratis, så der er ikke noget at tabe på det.